Andreas? Andreas, ja. Kan du sige Brøndby? Tak. Du må ikke spise. Må jeg ikke spise den? Det er da en burger, så skal man da spise den. Nej, ikke det. Tiffany, kan du sige Brøndby? Brøndby. Brøndby, ja. Kom, Brøndby. BIF. må jeg godt få den og spise? Må jeg spise den? Ja. Og en ost. Fugtusse. Og en agurk. Eller 2 agurker. Og en bøf. Kan du sige Brøndby? Kan du sige mor på det? Nej, mor må gerne være her, ikke også? Elsker du din mor? Elsker du ikke mor? En bøf, tak. Og så er det et stykke brød mere. Også det. Skal jeg også spise det? Nu er der ikke mere. Au! Kan du sige Brøndby? Hov, fik du en på finger? Du må da ikke slå. Du må da ikke slå. Kan du kilde far? Du må ikke give mig. Kan du sige Tiffany? Kan du kigge mor? Gå og kigge mor. Kan du sige Tiffany? Kilde, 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 kilde. Kan du sige Brøndby? Ja, kilde. Du kan sige kilde, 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 kan du? Og kan du sige Cecilie? Jeg har ikke tid til at sige navn. Kan du sige Niklas? Niklas? Kilde, ja. Du kan godt sige far, ikke også? Au! Spiser hun der? Bare sige lad være. Ja, lad være. Ja, der sidder bremsen. Nej, du kan ikke sidde deroppe. Så falder den sammen. Tiffany er fræk. Au! Au! Kilde. Skal der vand med du? Fandt du din gamle bold? Og Den kan man ikke smide med. den går i stykker, skal. Den kan man ikke smide med. Brøndby. Det er stille, mor.